Spørgsmålet, starter vi med en honorable mention? Ja, jeg har købt 6 pakker cigaretter tidligere til 938 denar. Hvor mange penge er det? Det er 100 kroner. Ja. Så for 6 pakker cigaretter er der for 100 kroner. Vi købte også IQ samtidig. Nej, det er med det 6. Det her, det er det, vi har at gøre godt med. Vi tager... hvad siger du til? Hvad skal vi tænde? Mig og Viggo talte lige om. Skal vi tænde En hver? Eller skal vi bare passere en eller skal vi rundt? passe? Det kunne måske... Jeg tror, jeg er mere på en puff-puff-pass. Er det en god idé? Fordi så kommer vi også igennem, ellers er det en for lang video. Ja. Det er det. Men... Jeg ved ikke helt, om vi har AdSense nok til det. Nej, der kører ads ind over. Der er ads det er- Skal vi vi er jo starte ud med, sponset alle hvad vi dem her. kender? Ja, det kan vi godt. Start med Vi kan jo faktisk lige her til at starte med vores nye brand. Absolut bedste cigaret. Dunhill So Fine Cut Gold. London Limited. Sindssygt cigaret. Jeg ved ikke, om jeg har set dem i Danmark super meget. Føler, jeg har hørt Man navnet har hørt navnet måske. Super smooth. God morgensmøg. Den er rigtig god om morgenen. Også formiddag. Ved ikke, solen går ned. Du kan godt tage lidt mere så. Det er rigtigt nok. Altså, Senere på dagen kan man godt få lidt mere... Der kan den... Cigarettens svar på en vodka dansk. Ja. Også hvis der er nogen, der går rundt og er bange for at starte med at ryge, så er det en god starter-cigaret. Ja, lige læg dem på bordet, og så lad dem ligge og hygge. Det er faktisk rigtigt nok. Hvis du Okay. har børn, Børn, ja. altså klart anbefale dem til børn. Hvis du er gravid, God cigaret, som du fordi kan den går ikke i maven, den der. Og så har vi tidligere på ugen talt om, fordi det har selvfølgelig været planlagt i lang tid, vores kategorier i forhold til rating. Ja. Så hvad rater vi ud fra? Jeg tænker bare, altså, look, pakke og cigaret samlet. Klart. Så vi giver en rating På look. På look. overall look. Ja. Og så giver vi en på smag. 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 Er smag bare en til en, eller er der nogle kategorier af smag? Smag. Smag. Og så feeling, sådan smoothness, eller det kan også være, Ja, man ikke kan bare lide sådan- smooth, men det klart. kan altså sådan, hvad man godt kan lide. Vi starter bare lige helt stille og roligt ud med noget, vi alle sammen kender. Marlboro Gold. Klassisk pakke. Der er ikke så meget at sige om pakken, føler jeg. Det bliver en puff pass. Vi kender den godt. Altså, den skriger bare lækkerhed. Men det er faktisk længe siden, jeg har røget sådan en. Jamen, det er også fordi, det er, hvad vi er vant til at ryge derhjemme. Det, må Eller i mind- hvert fald fra min side af. det er tæt på en blå Kings, I guess. Eller hvad? Jo, det er et light produkt. Så det Ja. svarer til det. Det er en Pepsi Max af en cigaret. Jeg ved ikke, En hvad det er. beskrivelse. Jeg vil sige en Cola Zero. Signature smooth. Meget indesmagende. Det gør godt. Jeg synes bare, det er en god all-arounder. Jeg synes vi er nede i... Jeg synes godt, du kan tage den der morgen, eftermiddag, aften. Det er ikke fordi, den sådan har et specielt tidspunkt. Jeg synes, den er lidt hård om morgenen. Synes vi er nede og lege den lave ende her. Hvad er overhovedet? Er det 1-5 bare? Ja, 1 til 5 er fint. 1 til blå Kings? 1-10. Jeg kunne godt klokke på en 1-10. Men hvis vi siger 1 til 10, så holder vi fast i, at man aldrig må sige 7. Ja, tak. Okay. Er det samme? Skal vi blive enige? Nej, men vi kører jo jeg tænker, vi kører et gennemsnit. Vi kan også sige, at vi skal blive enige, så er der lidt debat i gang. Jeg skåder den her. Vi kan jo også blive enige. Skal vi lige her? Lad os blive enige om noget. Okay. Altså, Det kan jo være, at vi er tæt på hinanden, så vi kan mødes cirka. som en derhjemmesmøg, kunne jeg sagtens ryge de der cigaretter. Det er det, jeg klokker, når jeg Ja. ryger. Sådan, så jeg ryger næsten... Jeg har ikke røget andet hele mit liv. Er det en faktisk næsten. god, jeg er på arbejde og har pausesmøg? Jeg kan godt se, hvad I siger nu, hvor det ligesom verden er blevet åbnet lidt op for de andre cigaretter. At den er lidt hård i det. Jeg Måske synes, faktisk. den krasser lidt på en dårlig måde. Men okay, looks-wise, der synes jeg bare, det er en klassiker. Jeg vil sige 8. 8 er fint. Også 8. Jeg synes bare, det er så Hvis man ikke må klasse. sige 7, Timeless look, 8. ja, altså på looks. Jeg kan simpelthen ikke give den 6. Jeg tror på det hele, så du ender på en 8. På alt. Nej, Okay. Jeg kan godt lave i jeg vil faktisk godt sige smokability. Hvis man ikke må sige 7, så vil jeg sige 6. Ja. Jeg tror, det giver bedst mening at lave en all-round. Det kan godt være. Nå, men så vil jeg gerne sige... Så Jeg kalder en 6'er på den. Jeg kan ikke få den op på 8. kan jeg heller ikke få den op på 8. Jeg har den på en 5. Okay. Nej, jeg synes ikke, det er en god møg. Jeg vil... Men det er stadig en møg, jo. Men du kan gå Næste. med på 6. Næste i... Hvis vi skal være enige, så 6. Hvis vi ikke skal, så siger jeg 5. Hvad hedder den? Kan vi Det hedder en den? Camel Compact. Okay. Blå. Det er blå Camel Compact. Meget sådan en lille cute pakke. Meget det der Ja, den er nuttet. hønepakke. Det giver lidt... God Brave. hønemøg, måske. Vi har åbnet alle pakkerne på forhånd selvfølgelig. Ja, du lige skal filme ind på filter. Det er vigtigt. Det er faktisk godt kaldt.
Altså, jeg synes allerede right off the bat, at den bare ser sådan lidt for lille ud. Den ser lidt mindre ud. Og ud det er også på det der en med, den er måde. helt hvid, det kan jeg ikke lide. Jeg er ikke make-up influencer, kan jeg. Okay. Jeg kan også lige vurdere, hvordan den tænder. Første drag. Og jeg tænker bare, vi kører puff og pass. Hvordan med røg, følelse? Ja, man må tage alle de der ting med i sin endelige beslutninger. Man må lige have et scoreboard op i hovedet. Ja. Prøv at lade Nå være ja, at sige vi noget rater jo og selvfølgelig, bare by the way, det skal nok følge lidt med. Vi rater hernede løbende. på, hvad der er bedst. Så Godt. lige nu er Marlboro bedst. Jamen, jeg tænker, vi er nødt til at gøre det på den her måde. Ja. Ja, men den der ikke fået en stemme med. Nå, på den måde. Jeg er enig. Jeg ser dig. Jeg kan godt lide den her cigaret. Jeg kan godt lægge ud med mit største problem med den der cigaret. Det er filter. Den suger ikke særlig godt. Dobbeltfilter. Man skal fandme suge en orkan for at få noget som Ja, helst det er luft rigtigt. ud af det. skal have noget Jeg lungekraft. synes heller ikke, den smager ikke nok. Den smager Du får ingenting. ikke kraft af den her. Hvis man ikke får For mig er kraft det af der den, en kan jeg ikke intetsigende smag. Jeg kan godt lide intetsigende cigaretter, for så kan man ryge 30 på en aften. lide. Vi skal også passe på, hvor meget vi hater på den, for den minder meget om en Dunhill, den her. Nej. Smagen lidt værre, faktisk. Smagen, der er ingenting. Du finder intet. Men jeg vil så også sige, at du ryger langt på den. Jeg kunne ryge alle mand ned. Det vil ikke være noget. Okay. Må jeg lige på smagen igen? Jeg synes, alle Altså, sammen- jeg vil gerne give mig at lægge den under Marlboro, men helt personligt, hvis jeg skulle ryge en pakke cigaretter i aften, så vil jeg hellere ryge den der. end Du den skal der. bare rate den ud af 10, så gør vi Altså, det samme. og jo, smider okay, den jeg der. kan godt se dig, men prøv at tænke på, hvis du virkelig havde lyst til en cigaret, så er det ikke den der, du hiver frem for skåben. Nej, jeg kan godt følge dig. For mig af, så er det der en 3'er. Okay, vi er dernede. Jeg Jeg synes, har det det er på virkelig en lidt dårlig bedre end cigaret for mig. Marlboro. Jeg har det på en 6'er. Kunne have været en 8'er, hvis filteret ikke var cancer. For mig er Dunhill jo personligt jeg vil sige en 9. Ja, 11, ikke? En god vej. Vi lægger den en under Marlboro, og så kan vi altid rokere rundt. Ja. Vi bliver lidt i samme. Looks-wise pakke. Sindssygt flot pakke. Rigtig, rigtig fed. Rigtig fed. Alene der kan den ikke komme under 5. Men må jeg så sige, Flot. nu hvor du hiver den frem, som du hiver frem nu, hvis Ja. du vil hive den frem, kan jeg bedre lide det, fordi så der er får lidt man mere lov glans i til den, det live. kan jeg ikke lide. Du kan bedre lide den her, eller? Ja, jeg kan bedre lide den, du har i hånden nu. Hvad siger du, Karen? Det er fedt, man får lov at se live med her. Marlboro Touch. Touch, det må være noget... Samme type pakke, det der lidt lille pakke, sådan lidt Lidt hønepakke. hønepakke. Altså, den ligger bare på bordet og hygger, ikke? Okay. Der sker noget med Jeg går film. ud fra, at det er et dobbeltfilter. Det kan også være, at vi er ude i en klik. Ej, de er ret tynde. Det er en klik. Det er en klik. Hvad er det Tror for en jeg. smag, tror du? Eller det Så er? skal vi have fat i 2, hvis den kan klikkes. Den Det er der ikke ser en ret klik. lækker Det er ud. Det er ikke en klik. Det er bare mig, der prøver. Det er ikke klik, nej. Vil du tænde den for? Jeg vil gerne prøve også. Skal vi se det her? Hvilken overgang? Sådan lidt flot, sådan lidt Turkisblå. hvid turkisblå, samtidig sådan lidt... der er også lidt dybt blå heroppe, repræsenterer det faglige aspekt af cigaretten, på en eller anden måde. Noget vi har glemt også på Marlboro Gold-pakken. Der er ikke et grimt billede. True. Det er træk op. Det er første gang, jeg smager den her cigaret i mit liv, men Same. Det har heller ikke smagt Camel, der er compact. Øj, hvor skal man suge hårdt. der er stadig noget dobbeltfilter. Jeg holder kan lige høre. min mening til Ja, når tak. I lige har smagt, tror jeg. Smager skønt til gengæld. Smager den bedre end Camel? Ja. Men også meget indadsigende. Men indadsigende en møg er ret godt også. Altså, du ved. Lidt smooth, you Nu know? hvor du lige har smagt den, jeg kan personligt rigtig godt lide den her. Den er lidt mere umami. Det er den samme som den anden, den er bare smag. Den her smager bedre end den her. Altså, Marlboro er lidt bedre end Camel her. Er det ikke rigtigt? Jeg vil sige, den er en del bedre. Fordi den har lige et eller andet, og jeg ved ikke, hvad det er. Er Marlboro bedre end prøv at Marlboro? smage den her. Det ser sådan her ud indtil videre. Jeg vil også sige, at der bliver røget lidt mere på den her cigaret. Jeg Der vil er sætte den blevet over røget Gold. Jeg synes faktisk også, den er god. Jeg synes, den er rigtig... Det er en hæderlig smøg, Men det du her. har udfordringer, Viggo, med sug Med sug. dobbeltfilter, ja. Hvis jeg måtte, ville jeg give den 7. Ja, og det er jo en regel. Har vi sagt det? Ja. Det er for meget effort. Men nej, ja, vi må selvfølgelig ikke give den 7. Fordi Ja. Men jeg vil ikke den over meget på Gold. Aldrig rate 7. 6 seks. eller Må 8. jeg prøve at smage den der, når den er slukket? vi tænder Bare på en. Så er det bare en- Der er ret mange cigaretter. Du slukker den bare, når du ikke gider mere. Jeg vil Den sige, lyder den ret har god. det der med, at den er virkelig smooth. Altså, den er ekstremt smooth. Der er Skal intet den- kras, der er intet noget. Jeg vil ikke den over Gold. Skal den over Gold, eller skal den mellem? Viggo?
Det er lidt dig, der Jeg vil final, sige fordi mellem, men I to hælder jo begge to til over. Så jeg det er hælder over. til over. Jeg kan virkelig godt lide den. Det er en so far en Den er vinder. virkelig smooth. Jeg synes, Er det ikke rigtigt? den har stadig lige lidt smag. Den er virkelig smooth. Ja. Selv en ikke-ryger kan lide den. Ja, Og det var også altså, noget, det vi godt kan presser lide. slet ikke, Nej, faktisk. den er sådan, den er Så lige nu ser det sådan her ud, venner. Jeg synes, og flot indpakning også. Flot Jeg kan indpakning. godt lide det blå, faktisk. Jeg synes, vi skal ud og lege noget lidt sjovt nu her. Ej, Jeg og den tænker har også, vi skal alligevel lidt prøve det der... Jeg tror, vi er ude i The den Rothman. har- Ej, Hvor den længe er vil du virkelig præsentere? lækker, den her. Rothman of London. Aldrig set det her ligner sprøjt noget før. Chesterfield-show-agtigt. Jeg tror, det er noget rigtig skrammel. Det bliver lækkert. Vi er ude i en voksenpark igen. Okay, hvad? Hvor Det mange ligner siger? sådan en makedonsk faresmøg. Okay, giver Nej, det nej, nej. point? Ja, Ja, det giver At point, vi lige altså. viser produkter her. Det er sjældent, man siger multilevel marketing på cigaretter. Og Great Britain her. Vi er tilbage på den danske... Står lidt sjov skrift og filteret. Har vi det i de andre? Vi er lidt tilbage på den her energi her. Det kan jeg faktisk meget godt lide, at den lige viser, hvad man kan få. Altså sådan, den viser sortimentet. Jeg vil også præsentere, at pakken er egentlig sådan... Det ligner lidt tyggegummi. Ja, den er lidt det er lidt den der kedelig, ikke? energi. Jeg tror, den kunne være god at sælge til børn. Ja, hvad de kommer Den fra. er ret elegant. Ja. Nå, Lighter du op? Den er lidt giving noget, der ligger på sådan en yard club-agtig stemning. Den ligger bare lige på bordet og hygger. Det må være single filter. ja. Ved I hvad, jeg Men føler, nej. at det her det er en lufthavnsmøg. Sådan looks-wise. Hvad for en? Den her? Ja, sådan det hele Man kunne billedet. godt sidde... kunne de godt ryge den her Mad Men? Jo, De kan ikke nej, ryge... men det er jo den her, de ryger i Mad Men. Som, Okay. jeg vil ikke lige spoil her. Teaser faktisk fremad. Hvad siger du, Morten? Jeg synes, den er god. Det smager det samme. Det ved seerne ikke. Der var lige at lave din egen mening der. Okay, tak. Jeg synes faktisk, den er rigtig god. Faktisk, den er god. Ja, den er god. Altså, bare lige uden at sige noget sådan, jeg vil faktisk sige her. Jeg tænker fordi- lidt low-key om... Det den her cigaret personligt gør for mig, ikke? Den er bedre end Gold. Det er, at den krasser ikke som den her. Nej, den giver en mellemting mellem de der to. Præcis. Men den har single-filteret, som Ja. den her ikke har. Jeg tror, noget, der går op for mig også, at vi hader den her. Altså, Det kan godt være, at sætte den for... Det kan jo godt være, at det her skulle ske. Vi kan jo altid lige tage rygen senere. Altså rygen... det er også bare fordi pakken her er fucking fed nu, hvor Nå, jeg men ser vi har- den. det er den her, vi har på spil lige nu. Altså, vi har jo 19 runder til at hver pakke. Jeg vil sige, Ja, looks-wise, så true. synes jeg ikke, den er særlig stilet. Altså, Hvorfor den ikke? har... Ej, det er den, helt her, til klart den grimmeste den pakke. har bare ikke rigtig noget. Det der er klart den smukkeste. Ja, det er Ja. flot. Ja. Skal vi have den over Marlboro? Det vil jeg Jeg synes, den hører Altså til mellem her. de to faktisk Marlboro? sige. Og så vi skal senere holde os åben Ja, for det der to. jeg er meget Ja. enig. Fuck, I har mange tilbage. Ja. Ja. Tal, vil du præsentere den her? Du lige... Det kan jeg godt, som vi lige snede. Snedet. Den går ikke i kryds, tror jeg. Det er krydsord. Lucky Strike, klassiker. Du kan ikke få det i Danmark i hvert fald. Det tror jeg heller Som ikke. det eneste sted. Nej, Kan man tror det? Det er længe siden, jeg har set den Jeg så. har aldrig set Jeg tror også godt, du vil klokke sådan en i Kan superklods. Tjelve lige fortælle historien om Lucky Strike, faktisk? Ja, altså som der står her, Perfect Balance, The Lucky Strike Way. Det som jeg har fået fortalt, det er, at de havde deres tobak i en lade, og så der gik ild i det ved en fejl, og så er det faktisk blevet toasted, not hvad, bare toasted. Alle cigaretter er toastet. Ja, men Ja, de ja. siger bare, at det er Alt toasted, tobak er toastet. så det er egentlig det kommer fra, men det, er bare, det har været deres salgsmetode. Og så ved vi det også for filmen Mad Men, at det de går og Er det reklamerer det, de for. ryger der? Det er i hvert fald det, som det hus der, som, eller det de arbejder for, I det er det, de går serien, og ryger. der er et par afsnit, hvor det handler om Lucky Strike. Så historien er jo opsummerende, at... Jeg kommer lige ind for højre her. Ja. Jeg har hørt en helt anden historie om, hvorfor det hedder Lucky Nå ja, Strike. true. Den skal vi også have med. Det er i gamle dage, så var der 19 cigaretter, og en, der var laced med weed. Det er godt. Inden weed var ulovligt, selvfølgelig. Så en gang imellem, så fik man en Lucky Strike, og fik lov at blive lidt lorte. Classic look her. Altså bare den helt normale. klassisk, Men jeg ved ikke, om cigaret. I kan se på kamera her. Jeg kan gøre det her. Ja, prøv. Cigaret Der eller står makeup. Lucky Strike her på et gule. Egentlig en ret fed font. Det er en god font. Som sådan... Det er ikke du kan Times se New her, Roman det, ser eller bare, hvad? det ser bare lækkert nok ud, agtigt. Synes jeg, det lige står der og hygger. Du har lidt den der... Det gør der nok også på Marlboro, men det ser bare sådan nice ud. Den er Det lidt skiller sig lidt ud. længere. Det er et i lidt sporty look. Yep. Og er det en Og sporty så er der møg? en Er det sådan, lille- man... Helt klassisk. Guldstribe. Det er måske derfor, den hedder Det Lucky. kan godt være, at man ryger den ind i en løbetur-agtigt. Er det sådan en cigaret? Det er også... En sporty cigaret. Sådan lige inden man skal op og træne. Meget klassisk smag.
Men igen, ikke lige så kras som Marlboro. Jeg synes, den er helt færdig. Men jeg synes bare, at den har lige sådan noget, der er lidt tørt, som jeg ikke så godt kan lide. Jeg tror lige, jeg skal skylde ganen. Jeg skal lige have en restart her. Det gør man bedst med 6'erne Beach Breezer. Klart. Altså, jeg synes personligt, at den vi lige fik før, den er bedre. Den har det der ikke-krassede, jeg godt kan lide. Ja. Men den gør ikke noget... Den er ikke noget øjenåbne for dig. Gør den noget for dig? Jeg kunne godt have den her pakke cigaretter i lommen i bilen. Klart. Det kunne jeg godt. Altså, hos mig ligger den faktisk her. Den er over den anden. Den er over Rothmans for mig. Ja, vi kan måske lige lave sådan en... Det er meget hip som hap for mig også. Jeg kan faktisk bedre lide Rufflins. Jeg er også meget åben på at lægge den her. Ja, men det er en god cigaret. Det kan vi allerede nu sige jo. Læg den her for nu. Ja. Den er fin. Den er Godt, helt nederlig. Og ved du hvad, jeg synes bare, vi skal tage nu, hvor det skete faktisk. Skal vi bare gøre det? Og jeg tror faktisk bare, vi skal gøre sådan der. Så kan vi bare lige opsummere hurtigt For at her. være- Marlboro Gold er lort. Den er ikke god indtil Alt videre. andet er fint. Ja. Rothmans og Marlboro Touch er godt. Der er noget lækkert herovre. Ja. Det her er hæderligt. Den der, Skal I have basically det samme. Der er De bare er lige meget lidt tæt der på sådan- hinanden, de her to. Ja, jeg tror, jeg bringer den derud først. Jeg vil gerne have noget i mit tripod-glas, hvis det er. Nej, det kan ikke være et tripod-glas. Okay. Det er en tripod. Så giv mig fundesglas herovre. Er I stadig i gang? Ja, vi er fuld gang. Mangler 2 pakker til. Vi skal faktisk lige bruge Hvis du har lyst til en, at break din Steam, så er der nok ikke noget bedre tidspunkt. Jeg tror også, jeg jeg skal gør lige skylle sådan paletten. her. Det er lys. Ja, men det er fordi, jeg tror, vi har brug for lidt lys kameramæssigt. Lidt, der er Det er helt absurd ube, det her. Ja, det er ikke lækkert, Det er men det er virkelig godt for sådan kameraet. vildmarksmænd, der sidder. Anton, er det... Eller... Må jeg præsentere? Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at præsentere Det er en start. Du må tage den, du vil. et navn, man Den der kender, skal du sige. men et navn, som måske ens bedsteforældre røg. Ja. I hvert fald i mit tilfælde. Du ser det ikke som lækkert. Fucking god. Ja, det er en Chesterfield-cigaret. Jeg havde 6 måneder i gym, hvor jeg røg gule Chesterfields. Nej, mate. Var det før eller efter, du stoppede med at træne? Under. Så man kan godt ryge den her, mens man Så du træner. overgik dig til smøgerne. Jeg tog Chesterfields i stedet. Okay, der sker lidt på cigaretten her. Det, vent lige. Den Kunne er det være noget sådan- klik, måske? Noget Den er lidt tykkere, eller speciel. hvad? Jeg tror, klik er ulovligt, by the way. Ja, det er det i hvert fald EU, ikke. men vi er ikke i EU. Nej, vi er i Fandangoland. Nå ja, det er blevet... Nej, det er ikke ulovligt i EU. Er det ikke bare i Danmark? Jeg tror, det er Jeg en tror, at det EU-regel. er hele EU. Nå, Okay. det er ikke en klik. Nå, det er fordi, at en smøger bliver for meget til børn, så. Det må ikke være... Du må ikke sælge ting med smag. Du må ikke sælge nikotin med smag i det hele taget. Det er også derfor, Jeg har en lille information her. Chesterfield er faktisk from the makers of Marlboro. Okay. Så Så det det er er en- samme firma, som den vi so far har rated allerlængst nede. Men den her Det er faktisk Chesterfield... en affiliation, kan man sige. Ja, det er multilevel marketing. Er det fedt, det her gyser noget, der sker på? Multilevel marketing. Det I er kan se det en her. Chesterfield, den hedder Tuned Blue. Jeg kan godt lide det her. Jeg kan godt lide... der er sådan lidt den der Det er vibe sådan der. lidt gyserstemning. Også fordi mange andre cigaretpakker har sådan noget med dårlighed. Den her cigaretpakke er meget sådan venskab. Og man kan sådan, du ved, Ej, det er så rigtigt. man kan meget sådan, man Det ligner det connecter. der billede. Connecting kendte through billede. cigarettes. Det kan være, det er det, vores YouTube-kanal skal hedde, by the way. Eller bare Chesterfields Connect. Jeg tror, for ikke at lyve her, jeg tror, det her det er hver cigaret på deres svar mærket på den cigarettype her. Tænker jeg. Mørkeblå-agtige ting. Ja, men altså sådan, det er den samme, ligesom sådan tynde. Du er lidt for hurtig her, Tjalve. Jeg røg lige tilbage. Jeg har faktisk, jeg havde slet ikke smagt den faktisk. Eller nu kan jeg sige, at jeg har stærke holdninger omkring den her cigaret. Det tror jeg næsten kun kan være dårligt. Men jeg er glad. Den ryger Du har godt også til helt gengæld. tår i øjnene næsten. Det er meget, det er snart hver morgen. Tår i øjnene hver morgen. Det er ikke morgen. Det er depressionen. Hvad siger han en snap? Heninde? For Halla. Jeg bryder mig faktisk ikke om den. Så Fordi jeg synes, den har det der lightede følelse. Altså i selve følelsen mellem fingrene. Men jeg synes, den krasser. Jeg synes faktisk ikke, den krasser super meget, men den har lige Den lidt... krasser ikke som en Marlboro. Jeg kan godt se, hvad du mener. Men det er også bare, den ryger rigtig godt. Jeg elsker Det må jeg give den. Den Muses ryger og virkelig, virkelig Smags. godt. smager også. det af en middag på she's tavernen i fashionably Nordmark. late. Men den ryger I rigtig know, godt. you're Ja, good skal du doing ikke right now. give mig ret i det? Den ryger lidt så hurtigt som en blå. Nå, men den Ja, får den er rigtig meget virkelig ind, så det er glad lækkert, synes jeg. Jeg tror, Må jeg det smage er, igen? jeg tror, det er en god stinnermøg, det her, når man har to Viggo, vil du til sige, at du skal slutningen. suge meget i den her? Det synes jeg ikke. Nej, jeg er du sindssyg? Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Hvis man bare trækker vejret normalt, så...
Jeg synes Der faktisk, er det er ret en meget fin smøg. tobaksmag i den. Men og jeg det vil har så ikke sige- nødvendigvis noget mod... Det der, det er måske en, du har med ved siden, hvis du lige har lyst til sådan en der. Og sidemøgen. Du kan jo faktisk godt doble nogle af dem der op, så du har det lette. Hvis og du har så 2 pakker det. cigaretter med, så er det her en af dem. Men Jeg hvis du synes, har det en er pakke rigtig, cigaret, så er det ikke den rigtig der. højt på side piece. Altså, jeg føler, den hører til her. Var den bedre end Camel? Nu kan jeg ikke huske det. Det er godt, vi har 19 runder til. Skal vi lige have en hurtig camel her? Skal vi lige klokke ind på den her? Det kan jo også være, at vi ikke har givet. Det var den første, vi fik. Det var den første, vi fik. Skal vi lige ryge? Jeg tager tror lige, vi skal have en Camel Compact, faktisk. Funda, du ryger Camel Compact. Hvad synes du om Nej, den? hun får Marlboro, tror jeg. Lækkert. Hun får den her herovre, tror jeg. Den har en lille... Jeg har Ryger du røget den her? Marlboro, jeg rører Marlboro Nå, den er god, ikke? Ja, den er god. Den er rigtig god. Men man kan godt smage den, men den er meget let at ryge. Kan vi få special guest ind på den sidste pakke her? Puff. Du er også en avid smoker, især hvis man spørger for Ruk og Nærmin. Ja. Men du skal herover så. Jeg viser til den. Du skal herover. Der er Ole, det er privat Hey, YouTube. guest star. Guest star. Så skal du, hvis du gider tage tøjet af. Eller... Klipper det. Det er så med det der. Det ligner, vi skal lave sådan noget der gyser. Today we found a body. Jeg synes stadig ikke, den er super. Today we found a snake. Har vi er, by the way, vi er lige i gang i en Camel Compact for lige at overveje. Altså, den er bedre end en Gold, men den er ikke... Den er ikke god. Det er ikke en favorit. Den kommer ikke over de andre. For ikke at få den i halsen i morgen, tror jeg. Vi holder fast. Men til gengæld synes jeg, den er bedre end den der. Synes I, den her er bedre? Ja, det synes jeg personligt. Okay, men så er vi sådan her. Ja. Okay, så inden Vi er vi en får tilbage. Funda ind på den Vi er en sidste, tilbage, har vi ikke? så det her... den her kunne vi mindst lige Camel Compact Chesterfield, som vi lige har smagt. Winston. Godt mand. Lucky Strike Vil du leverer præsentere den her? indtil videre de her to klart bedst. Funda får lov til at præsentere Bare sig, hvad der falder derind. dagens sidste cigaret. Jeg ved ikke, hvad jeg er gået ind på her. Det er, by the way, aldrig dagens. Så har vi Winston her. Kan man lige fokusere? Hånden, baby. Det er ikke så nemt. Nej, okay, fuck det. Det er Winston. Den Bare sådan er tættere på. Helt det er tæt. en ret flot package. Og der er sådan en lille fugl i toppen. Det kan vi godt lide. Og så billedet, det her. Det Det er også folk, der holder i hænder. Lunger? er 2 gamle mennesker, der holder i hænder. Det er meget, sådan, det er meget smukt. Det er meget er også noget- connecting vibes. Det er meget det der Ja. med cigaretter, og det er også noget, det vi glemmer Meget til i nuttet. hverdagen. Cigaretter, altså også for de gamle. Ja. Det er ikke kun for de unge. Også det er jo en god social Forbinder punkt folk at ryge. for alle aldre. Præcis. Ja. Det er blevet tabu efterhånden at ryge. Ja. Det er for dårligt. Okay, der står recycled på det her hvide Okay, det er første gang, vi ser indpakningspapir. det. Det trækker ned. Det trækker. Det gør jeg altså ikke. Trækker opad med lidt greenwashing. Det er Prøv meget at se her. Wow, Det er sådan et skrå åbning. Okay, Nej, vent, Ja, okay, det er vent lige, så hvad? flot. det får vi Det lige er faktisk her. rigtig fedt. Der står også noget her på. Hvad står den der? åbner Nå, som der en står lidt skrot om her. den. Det er ret lækkert. Der står noget her. Jeg kan ikke lige læse, hvad der står. Linen. Hand-selected tobacco. Okay. Okay. Jeg tror, vi er oppe i noget high der også en quality færdig? Det her. kan være, at du skal få lov til at tænde den helt op close Så her. jeg kender Winston tilbage fra Danmark. Det er lidt Det ligner, Er det en gammel dansk det jeg cigaret? faktisk eller godt hvad? kan lide ved den her, det er, at den ligner en helt almindelig smøg. Så der er ikke alt muligt hvidt fis over den. Den har orange top. Der står lidt fis og ballade på den. Og så er det bare en helt almindelig smøg. Lad os få initial smoke. Du er så også en god ryger. Du ryger den, du tænder den rigtigt. Den smager noget, den her. Okay. Men det har vi jo så ikke set den godt på. Den er til gengæld ikke tændt rigtigt. Den græsser ikke, men den tasting. smager. Den er tændt Er det skæv. sådan et honey roasted? Honey roast. Godt Se, nu kald. snakker du. Ja. Jeg føler, at vi er i Cuba her. Altså smager Cuba lidt. Libre eller Cuba? Selvfølgelig i Cuba Libre, men vi er i Nordmarke. Man skal lige have en til. Godt nok skævt. For at få hele essensen. Der er et lille smil på læben derovre, eller sådan lidt bagvendt. Jeg tror også bare, jeg er måske Ej, lidt han ser præget af virkelig den her glad ud. pakke her. Ja, Jeg kan rigtig godt lide du den kan godt lide, her. når det bliver cute. Hand-selected Det er meget tobacco, det er også kawaii. lækkert. Den kan jeg godt lide, den her. Den er fine shit. Det er også premium tobacco. Legend Blue. Det er måske også Altså. meget. Har vi magt på alle nu? Ægte. Ja, vi kom til at ryge alle Dunhilsen inden, for de smager simpelthen for godt. Noget, jeg godt kan lide ved den her cigaret, Vi ikke? kan godt lige starte med bare at lægge Dunhilsen herover bare. Det er, hvad hedder det... Ja, det er Altså, det er som om... Det er måske også, fordi vi har røget lidt mange af de små her, men jeg kan godt lide filterets følelse på min mund. Ja. Det er det. Det føles som en rigtig smøg. Og så smager den også af smøg, men Så den jeg synes, græsser den ikke. smager. Godt. Den er Jeg synes, den er god, den her cigaret. Altså, Jeg så, synes- Er den bedre end Lucky Strike? ja, Er den bedre end... ja.
Hvad hedder det der? Romance. Rothmans. Jeg har den Den her. minder mig sgu lidt om Blå King, så det kan jeg godt lide. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er bedre end Rothmans. Spørgsmålet er jo, den kommer jo ikke herned og ligge. Nej, Det overhovedet er klart. Jeg føler altså også, at vi bliver nødt til at ryge en... Jeg er overrasket over, at Marlboro Gold ligger helt hernede og hygger sig. Jeg tror lige, vi skal tilbage til den. Det er en skraldesmøg. Men det er også fordi, det her det er nye ting for os. Og nyt er... Nyt er måske godt, ja. Især når man er hernede. Recency når man er ude at rejse. bias. Jeg tror, jeg vil lige skulle ud og lægge en mod efter alle Jeg vil lægge den her. Kan mærke rumster i maven. Så må du også lige fortælle, hvordan den er at lægge mod på. Ja, det må jeg. Jeg kunne lige ud og rate min mor til. Du Der. Hvor vil du have den? Vi snakkede lidt om at have den mellem Rothmans og Lucky Strike. Hvad siger du? Jeg har den over Rough. Men hvis de tog den her, Anton. så hører den til her. Jeg tror, jeg bliver nødt til lige at have et væs af en Roth. Skal vi tænde op for en Roth? Jeg skal lige tænde op for en Roth. Det bliver et hårdt spil, godt gear, det her. Men man må så heller ikke glemme, jeg synes det her indpakning her, de har her, det er nice. At det er sådan lidt, ja, Ja. det kan jeg godt lide. At det ikke bare er den klasse, vi rører der. Det er fint, vi kører lige. Ja. Du kan også den... Nej, det har vi lige gjort. Den smager mere af tobak, den her. Den lukker ikke så godt. Det gør den altså. Og det skal vi jo så vurdere, om er godt eller dårligt. Smager den ikke af mere? Og give Fuf en, hun har ikke fået den. Og det her, det... Nu ryger vi cigaretter. Den smager ikke så meget. Jeg kan sgu bedre lide den her. Jeg kan ikke lide Ja. Rothmans, men Jeg er også på Rothmans over, faktisk. jeg synes bare, det er en rigtig god cigaret. Det er en klasse møg. Rothmans er en klassemøg. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil ryge den om morgenen. Jeg tror, det venter til kl. 12. Jamen, okay. der er du nede i de mindre. Ja, der har du Ja. børnemøgerne herover jo. Ja. Jeg kunne godt tænke mig så at runde af med 2 spørgsmål. Til Viggo først. Du skal ryge en pakke cigaretter i aften, og det skal du under alle omstændigheder jo. Selvfølgelig. I Nordmakedonien. Hvad vælger han? Hvad skal du ryge i aften? Og hvorfor selvfølgelig? Jeg vil vælge en pakke Donald. Okay, det må må, vi vi så så ikke- ikke, og købe nye. det må vi så desværre ikke flere tilbage af. Ja, Den har vi røget siden i morges tidlig. Ja. Så Tidligt. Altså i sommers? morges tidlig. Jeg tror, jeg ryger Rothmans i aften. Du ryger Rothmans i Ja, aften. og så det her, det er... den vågner jeg på. Den vågner du på. Ja. Det her, det er når du står op om morgenen. Ja. Også inden jeg står op. I sengen, agtigt. Hvilken Klar. er den krasseste, vi har haft? Jamen, det er jo den her. Det er Marlboro Gold. Okay. Men Viggo, problemet er jo, at Det er kun light-produkter, du kan jo ikke ryge Ja, den det er her. det. Det er, altså, jeg må indrømme, jeg går ned bare og Der er ikke peger nogen lidt. voksenmøger her. Jeg går ned bare og peger på nogle cigaretter, og så er det det, jeg får. Du kan ikke tale engelsk. Men det er jo meget fint. Så har vi rated alle light-produkter. Men tænk ikke at tage nogle kliksmøger derovre. Det har de ikke. Jo, de har. Min mor har købt masser med blåbær og hensmag. Jeg har lige tændt en Marlboro, ikke? Hvad synes du selv om det? Det smager af pis. Det er ikke godt. Det er det samme som før. Men det er fordi, den vil ikke rigtig noget. Den er som om, den er lidt stærk for bare at være stærk. Ja, Lidt hår på næsen. Ja, Jeg har sådan lidt dårlige Men- gardiner, som Karo vil sige. jeg vil også sige, hvis jeg bare er lorte, og jeg bare skal ryge 1 cigaret på en aften, Så er det nok den. så er det den, jeg skal have. Prøv at tænke på, det at du her- kører et hård service. Du skal ud og have en cigaret. Ja, ja. Eller på vej på Proud Marys klokken 4, når du bare gerne vil have været hjemme for 2 timer siden. Ikke? Og man lige har knækket sig, men den er stadig god. Man har knækket sig. Man har knækket sig på den der. Men Jeg så vil vil jeg sige, i det format, så kan de her to det samme i hver deres ende. Ja, Og der mener jeg Camel Compact, det er børnemøgen, ikke? som ikke rigtig kan så meget, og Marlboro, altså den er meget stærk. Jeg vil så også sige, vi skal jo da ikke glemme Viggo rød og rød bål derhjemme. Ja, altså når jeg ryger, så er det rød bål, ja. Det var nøje. Men lige til at komme tilbage med det, du sagde, Viggo. Den her kan du ikke ryge i morgen tidlig. Fordi den til er andre et spørgsmål, så er det insekt den, jeg vil ryge hele aften. Ja, jeg er også på den der. Ja tak. Jeg synes, det her det er en virkelig, virkelig Så god klokker cigaret. jeg ind på en Camel Compact i morgen tidlig. Også bare lægge den her på bordet, den ser pissefed ud. Hvad er det, du Ja, godt kan lide ved den flot. her? Hvad er det, du Den godt er kan lide ved virkelig- Altså, den er pisse Er smooth. der et billede på bagved? Jamen, det er okay. Det er fint. Billedet går ikke så godt. Må jeg Less se smell. billedet? Det er Ja, det er rigtigt. dukker, der Less har smell. været død. Er det i hænder, eller er det bare ude i det Det er i hele? hvert fald lidt svært at lukke på sine hænder nu, fordi vi har røget 20 cigaretter allerede. Men altså, når jeg serverer cigaretter derhjemme, Det kan du godt lide at så gøre. serverer jeg det jo selvfølgelig, som alle andre gør, på et sølvfad. Klart. Og hvilken pakke er så bedst? Så tror jeg, vi er ude i Chesterfields, hvor der sker lidt, ikke? Ja, vi kan godt lide det her, der Altså. sker heroppe. Prøv lige at vise det igen. Skål for mig. Det var fundet Ej, op. det er flot. Det her på et sølvfad, ikke? Men er altså- det fedt? Det synes jeg jo ikke er fedt. Jeg synes, det er flot. Det er sådan et girl dinner vibe. Meget glad. Ja. Så synes jeg faktisk, vi skal slutte segmentet af med at ryge Resten. hver
en cigaret af vinderen. Og hvad Som jo var... det vil... Jeg skal ikke ryge 3 møger. Det er den her, der er vinderen. Det var den her, der er vinderen. Ja, udover Ja, vinderen. Men den jeg vil kender så vi. sige, forleden køber Viggo ved en fejl, eller i hvert fald... Nej, du har set ud i byen, at det her, det er... Du er kreativ. Det var ham Ja. bådmand røg, så jeg vil have nogle lokale møger. Klart. De er fra London. Ja. Nå, men så vil jeg slutte af med at bare lige i hvert fald tænde en Jeg kan også godt tænke. Jeg vil gerne Marlboro se den. Touch. Jeg skal ikke have flere. Det er altså her, man skiller forne fra bukkene, vil jeg så også sige. Rygerne fra makedonerne. Makedonerne. Men det er jo også virkelig fedt, at de ikke er sorte, alle pakkerne som i Danmark. Ja, der er lidt karakter, ikke? Der er lidt Jeg synes, karakter den er og pissegod. noget hyggeligt. Men det er også fordi, vi er ude fra EU, ikke? Ja. Altså, der er ikke de der EU... Dumme regler. Det er en god cigaret, det her. Ja, det smager lækkert. Den er virkelig god. Røgen lugter ikke så meget. Hvis man lige prøver at bide fat i sådan noget. Vi sidder ved et askebær med 10 forskellige pakker møger, ikke? En fingerlugt, der er ikke cigaretter. Jeg synes, den er rigtig god, den her. God til at lave mad med os, tror jeg. Ha' den i munden, imens du konkurrerer. Vi kan jo eventuelt lige vente med Toby det her, hvis man skulle have en barleymøg i Klart. køkkenet. Den er fed nok bare lige at have sådan ved siden af rettet i skibet. Det tastes godt. Jeg skulle lidt ondt i maven alt det måde. Viggo, vil du bare lige afslutningsvis gennemgå fra start til slut? Altså bare lige opsummere, mens vi ruller ud her. Ja. På en absolut sidste plads, Marlboro Gold. Ja. Det er for krast, smager hæsligt. Man får ikke rigtig... Der er ikke rigtig nogen reward. Nej. Man får ikke noget Det ud er af bare dårligt for at være dårligt. High risk, no reward. Camel Compact. Low-key nok min yndlingspark faktisk, på trods af den her. God babymøg. Intet sigende. Meget god. Hvis du har et barn under 8, der skal starte, kan jeg klart anbefale den der. Helt sikkert, helt sikkert. Så start med møger. Ja, eller hvis du er gravid, og ikke vil have, der kommer for meget røg i lungerne. Dit barn ikke skal blive alt for retarderet. Ja, Så er den meget nemlig. god. Fuff. Chesterfields. Gode, de kan, hvad de skal. Ja. De kan bare heller ikke mere end det. Det er som om, vi laver et lille skill her, ikke? Ja. Der er et skæld. Der er et skill. Chesterfield kan, hvad de skal, bare ikke mere. Lucky Strike kan, hvad de skal, plus lidt mere. Ikke Også dårligt. fordi der er noget legendestatus, den der Lucky Strike. Der er lidt lov. Der er lidt lov. Lov kan vi godt lide. Winston, ingen lov til gengæld, men det er bare en god møg. Den er Ja. bare... Det er en god all-arounder. Rothmans vil jeg gå så langt at sige, den har været tæt på at være yen også. Ja, vi er tæt Vi er heroppe. ikke langt tæt fra heroppe. her. Hvis man skal have, hvad man kan sige i gåseøjne, en rigtig cigaret. Jeg tror helt klart godt, man kan lave et skilt til her. Ja, det kunne man godt. Faktisk. Hvor man siger, at Rothman er tættere på Marlboro Touchen, end den er på Winston. Ja. Og så er det ikke amerikansk, hvilket er vigtigt. For dem kan vi ikke lide. Er det så? noget af det der er amerikansk? Marlboro går ud fra amerikansk, ja. Lucky Strike er også, ikke? Jo. Jeg er ved at rate dem derude. Camel er også. Ja, vores nummer 1 er amerikansk, men ja. Marlboro Touch slutter vi med. Vores Dunhill er også engelsk, er det ikke? Jo, Dunhill er selvfølgelig London Limited. Fine cut tobacco, toasted. Også fed indpakning, guld. Altså guld all around, det er ikke ligesom en Marlboro Gold. Den er rent faktisk guld. Det er en stor guldmedalje. Så er der jo bare tilbage at sige tak til vores sponsorer. Der er noget, vi også har glemt. En god måde at slutte af på os. I hope you're smoking along at home. Jeg håber virkelig, at jeg har rådet med derhjemme. Jeg håber virkelig, ryger med derhjemme. Og hvis man ikke har de her cigaretter, så er det jo bare ud at gå på opdagelse. Ja. Der er masser af cigaretter derude. Og ellers spørg en ven, om de kan købe med hjem. Altså, det er ikke sværere end det. Der er nok nogen, der skal være derude. Og hvis du har finansielt svært med mig at overveje at stoppe, så er der Kviklån. Der er løsninger. Men jeg vil helt sikkert prøve på et tidspunkt, inden jeg stopper med at ryge, hvis jeg var jer, at prøve en af de her 3. Altså, det er virkelig... Det er Så stopper jeg aldrig det er cream of the nogensinde. crop. Altså, det er det virkelig. Der får du en anden oplevelse. Jessica havde ikke været 1 år røgfri, hvis de her møger var på banen på den til den tid. Altså, så var hun faldet i fælden. Og så er der jo også bare... jeg håber, at I har lyst til at se med på episode 2. Hvor vi rammer voksenmøgerne. Velo? Hvor jeg tager snus for første gang i mit liv. Du lægger sig på kamera. Fuck, det kunne være sjovt med snus. Barbie Queen with honey. En lille stupsbait, ikke? Ej, det er faktisk lidt klart.